i Ja. hver fase. 8 yards. Altid. Range 8. I kan lige så godt gøre det. 5, Der er ikke kommet nogen i kække af dem. Det er lidt trist. 2, 1. Det er godt. Jeg kan godt lide den fight her. Den er sød. Det er en nice fight, mand. Sindssygt. Helt vildt. Pas på. Det er godt at være de spillet helt værst, det kan jeg. Han kaster den... Han Gå lige kaster mod nu. Mili. Mili. Er klar nu, Mini? Gå herovre i Mod dig grøn, i mod grøn. Nej, Nå, okay. Og hvad der klar var igen ingen her øjne nu? herovre. Der kommer en til beam nu. Kommer beam nu. Så var æder den flot, flot. Vi starter på grøn den her gang, fordi det giver mening. Godt. Let's do this. Moving er dope. Det hjælper. Se mig herinde. Oh shit. Du skal tage shadow step til ham lige når du bliver knocket back. Og jeg havde den på cooldown, fordi jeg ville ind og danse med Guldan. Jeg slår bondsene her. På Adams. Var det grøn, undskyld. Det er fint nok. Har den? Har det igen, Kan du det se, hvad det er? Har den. Bred. Der kommer Jeg har- lige om lidt. Jeg har den næste. 8 yards faktisk. Beef til ice. Her er den. Det havde jeg ikke. Tina, du har den næste. Jeg har den her. Ned med det sidste Ja, ice. ice nu. Godt. Fuck. Den kommer af. Eller vi klarer den. Nej, jeg tog den. Ja, Bonds, tænk over, hvor I står. Din power. Ja. Pas på kanten. Det må jeg sgu undskylde. Hvad har du klar til næste, eller? Jeg har den. Jeg kan godt have noget... Har du klar til næste, for jeg har Ja, ikke. jeg tager den. Okay, så tag den. Så Jeg er lige tom på cooldown. Skift til Tager den. Dread. Okay, jamen, så vent. 8 yards. Nu. Du tager den næste. Jeg drejer lige, så En, du jeg tager står den rigtigt. næste. Ice. 8 yards. Kommer lige Jeg har om et næste. øjeblik. Ja. Det er bare færdigt. Okay. Det er det Bonds, sidste 3 ice nu. sekunder. Tænk over, hvor I står. Hurtigt. Hjernen. Smukt det der. Godt spillet. Jeg har den næste. Okay, har du til det? Ja. Hov, den bliver hård, den der. Yes. Ja, det er fint. Pas på, pas på. Det er Star, I ikke kan stå på lige nu. Plus ekstra bottom. Bonds 10. Bonds 5, tænk om. Er det endelig brokker? Jeg prøver dig lidt. Sorry. Ned og hjælp dem. Ned Gå og væk, hjælp gå dem. væk, gå væk, gå væk fra mig. I klipper lidt ihjel. Ja, når I sukker et ice, så behøver I ikke komme ind. Yes. Og ja, for. Okay. Så når jeg ikke bruger et ice, så bliver du bare væk. Ja, sorry, men den helt i orden. retargede mig. Ja, det er fair nok. Bonds, 8 sekunder, tænk jer om. Jeg står lige et øjeblik og venter på min cooldown der. Ej, du dance. Pas lige på med stack.
Pas på med at stack. Mm. Godt. Ind og hjælp ham. Hvad er det sidste egen over? Dreadlord. Hvad har du til den næste? Har du den, Katsuki? Jeg kan godt have den. Okay, jeg tager... Okay, 5 sekunder til jeg kan tårne dog. Ja, det er fint nok. Der er den næste. Tårne der. Du skal ekstra bare sammen. 3. Yep. Jeg drejer lige, pas på. Bonds, 5 sekunder, tænk jer om. Her næste. Ja, når det ikke. Pas på, tag paller med... Okay. Rigtig godt, det der. 8% til det næste. Empower Ice. Spred jer 8 yards. Undskyld. Ja, det er fint. Nice. Fokus på. 5% til næste phase. Kommer formodentlig bonds igen. 10 sekunder. Ekstra action button. Jeg skal nok have den selv. Men jeg skal Ekstra have noget bare plads til det. Ja. Gør lige plads til dope. Han er bare. Bonds. Nej, han går i face. Kan man Bare godt spille blive noget. skudt over i det der grønne snask. Stabiliser, kan man kommer vel. ikke lidt. Det kan man godt. Det må man passe på. Godt, let's do this twice. En grill. Vinder heldigvis der. Det bliver blå, vi står med. Godt. Second parts. Man fucking bruge det. Bred jer. Flames. Du starter først, Jeff. Ja. Det kommer nu. Nej, jeg går ind nu. Don't. Ej, Bred 8 alle yards. skifter, alle Bred skifter 8 sejr. yards. Kom tilbage. Godt, det der er smukt. Du siger til, Jeff. Jeg tager lige 6 og prøver at se, om jeg kan bobble. Jeg prøver lidt, om jeg kan bobble. Ej, seriøst, var den ikke væk. Sorry, Adam. Det kan ikke bobble. Det gør ikke Den var på 0 sekunder. Ja, jeg selv godt. Nu skal du Black bare... Harvest, der er souls herinde. Ja. Both parts, hvis I kommer low. Jeg flytter, pas lige på, jeg bakker afsted her. Og så meget ild med som Okay. muligt, Adam. Har vi healing tide igen til næste gang? Ja. Vi bruger Jeg har en healing tide. live. Trank. Flytter så lidt plads. Storm, Løb, løb. Pas spil. Oh shit, fuck. Dem, der har fået debuffs nu, skal vi lige passe på. Giv plads til dem. Hvor er du henne, Adam? Når du er Kæmpe der. store jeg er overhovedet. herovre. Det bliver ved orange, vi bliver. Bare fordi vi... Der kommer Tilbage. ej nu. Der Kom kommer ud. ej nu. Spred 5 yards, 8 yards. Der er souls inde i wellen. Jeg går ind og sukker lidt. Nej. Nice, nøg det. Der er nogen, der skal ind og soak souls nu. Jeg Jeg er rokker løber ind. Kom helt ranged. Ind, spred ud, I skal ikke stå samlet derinde. Godt. Ind og tage 3 stacks, og så ud. Godt, den Ja, er tom. de er den væk, tom. de er væk. Kom ud. Flames. Det er her, hvor han spammer Ud dem. med de Det er flames. Jeg flytter lige igen. defensiv cooldowns, hvis I får flames. Minis ud. Åh. Black Black Harvest. Harvest. Melise. Don't. Tank. Ja. Lad mig lige holde den lidt. Der kommer flere flames. Okay, du kan bare tage den nu. Rest Jeg var lige light. her. Rest light, Reses. rest light. Vi flytter lige her. Cooldowns. Der er storm nu, Adam. Vent med at flytte. For helvede, gå nu ud med dem. Husk øjet Løb, efter det løb, her. Storm. løb. Væk. Husk øjet Jeg efter er klar til øjet. Kan Ja. du se? Jeg kaster en gateway derind. Det bliver over her i midten, dope. Yes. Gatewayen er derinde af. Go. Flytter med det samme. Vi flytter over til dem. Skift over. Skift over. Ja. 8 yards, folkens. 8 yards. Jeg flytter ind over spil. Fucking skal Nice. Godt. Live, har du din klar til Okay, bare bliv næste stående, Black bare bliv Harvest? stående. Okay. Jeg har igen. Nej. Væk. Jeg Der kommer får souls. Der er Ja, souls. Virkelig Ja, ikke klar. Men lige ind. Noget klar. Lige ind. Jeg tager Rest en. eller? Jeg tager vest. En af gangen til os, please. Jeg tårner igen, dope. Ja, vi har. Nej. Ej. Dræb ej, og så dræb boss. Live bruger på Black Harvest. I bruger jeres Jeg tror egne også. personal cooldowns, hvis vi har mere. Nej, det er ikke bare mig. brug det. HP Du, Pots, så helt du lortet bruger- skal være cooldown. Og Mirk bruger. Ja, godt. Vi har 3. Fordi Ja, Black Eyes. Er det så lort Ja, derinde i mit... Both parts.
Rolig på TS. Skal vi ikke lade være med at lade ham kaste flere af de der nu? Bare for Der ikke går at Black risikere Harvest, det. der er solsted. Storm, okay. Storm. Løb. Du må ikke white til det her. Tænk jer Der er om med rigtig debuffs. mange Tænk jer om med debuffs. Det er lige meget. Immunities, Black hvis I Harvest. har det. Ja, gør. Wow. Wow. Holy Det shit. gør Nas. Jonas. Skift han og side. Nu står lige ned. Jeg rister lidt. Han teleporter altid til mig. Rest mig. Hvor fuck ligger du? Bare press. Der går 2 Okay. Racing land, skab sig. Nu. Ja, altså... Det er... Kom nu, boys. Jeg har ridset. Du er på rest, start. Rest Katsuki, tag den. Tak. Tag den for helvede, Katsuki! Altså, nice! Oh my god!